Hvor finder jeg bygmesteren? Det ved jeg ikke. Min mand er på vej. Jarl vil tale med dig. Fortæl Jarl, jeg kommer efter aftensmad. Skal jeg spise? Så. En sekund. Oh. Super god. I er heldige, hva'? Første mole er for længst færdig. Nu er vi begyndt at tjene på havnen. Når der kommer større skibe til med handelsfolk. Ja, men hvornår gør der det? Købmændene skal jo lige opdage, at der er en anlægsplads. Hvor længe skal jeg vente? De skal nok komme, Roald. Det har jeg jo lovet dig. Ja, lad os håbe det. Og det var ikke det ægteskab, jeg gav samtykke til. Du kunne have valgt dig en ung brud, og i stedet for så vælger du at gifte dig til en titel. Roald, det har vi talt om. Hun havde brug for en mand i huset. Molen havde brug for en bygmester. Den gamle bygmester, han havde ikke nogen søn, og det får du heller ikke. Men jeg ønsker kun at tjene byen. Gør du? Det gør jeg. Det er godt. Tilbage til arbejdet. Vi er travlt. Det er ikke alle, der har lige så travlt som dig. Uffe? Uffe! Er du i tvivl om, hvad du skal lave? Nej. Det ser ud, som om de er optaget af gruppen. Ej, jeg er stadig bare gældstrømme. Men de respekterer dit arbejde. Du burde slutte fred med Mask. De ser ham stadigvæk som leder. Ja, men de lytter til, hvad han siger. Du har brug for ham ved din side. Jeg skal have bygget et lille hus. Hvor må det ligge henne? Nu må du snakke med bygmesteren om. Men kan du ikke bare vise mig en plads eller en? Jeg ved ikke noget om det. Den kommer her. Sigrid? Jeg skal have bygget et lille hus. Hvor må det ligge? Hvorfor skal du det? Fordi jeg gerne vil kunne handle ligesom alle de andre. Jarlen har lånt mig tømmer en arbejdsmand. Hvorfor sætter du dig ikke? Fordi at jeg vil gerne forsørge min mor og have et sted til os. Skal du ikke giftes? Jo, selvfølgelig skal jeg giftes.
Min hustru lever ikke fra hjemme. Nej, og det gør jeg heller ikke. Hvor må jeg bygge henne? Det går godt på molen. Så godt, at vi mangler træ. Så i dag, der hugger vi rafter og planker. Kom i gang. Siger hvem? Jeres bygmester. Vores bygmester er død. Og den nye bygmester burde være en her fra byen. Ikke en fremmed uden respekt. Pas på. Eller hvad? Skal jeg grave en ny latrin? Forsvind og bliv væk! Det kommer du til at fortryde. Rafter!